前场jeg vil også gerne starte med at byde velkommen til Kulturnatten 2014. Der er en helt særlig grund til, at vi i år netop starter her på ungdomsskolen, som der kommer til at danne rammen med åbning. Udover at vi skal bruge aftenens selskab med et bredt udsnit af de rigtig mange kulturelle tilbud, som Esbjerg har at byde på, så fejrer vi nemlig også ungdomsskolens jubilæum. Det er nemlig 75 år siden, at skolen slog op dørene op for de første elever. Dengang der lå skolen på Rørkær, men for 44 år siden der flyttede skolen her til Østergade. Ungdomsskolen var landets første, og den visionære tankegang præger stadigvæk stedet. Listen over fag er lang og byder på alt fra klassisk boglige fag til street art, unge kokke, agility og stjerne fra en aften. 3.600 unge har årlig fornøjelsen af fritidsundervisning, mens 130 får dagundervisning, og sammen repræsenterer de den mangfoldighed og fleksibilitet, som ungdomsskolen har som styrke og, som kendetegn. Om lidt, så vil Esbjergbanen Kendermænds skyde Kulturnatten 2014 i gang. Og kan man næsten forestille sig en bedre åbning af Kulturnatten her i ungdomsskolens skolegård, end en koncert med netop Kendermænds? Bandet er jo vokset ud af Esbjergs kulturelle ungdomsmiljø og har rødder i ungdomshuset Konfus, hvor jeg også selv huserede for mange år siden efterhånden. Det var tidligere organiseret faktisk under ungdomsskolen. Forsangeren Sebastian Wolf underviser faktisk på skolens musikhold i dag og deler på den måde ud af sine mange kompetencer over for de unge musikere. Kendermænds er i dag et meget anerkendt band, der spiller for udsolgte døre alle steder og høster flotte anmeldelser. Faktisk så er de seks gutter prøvet noget, som de fleste musikere kun får lov til at drømme om, nemlig at stå på og faktisk en dag åbne orange scene på Roskilde Festival. Kendermænds er bare et af de mange eksempler på, at Esbjerg har et lidt kulturliv, der udvikler talenter af høj, høj klasse. Vi har kulturinstitutioner, som er dybt engageret inden for hver deres felt, og sammen skaber de et bredt og altid et udbud af kulturelle tilbud af meget høj kvalitet, som byens borgere lider godt af. I aften, der er de så forenet kræfterne, når de traditionen tro slår døren op til Kulturnatten. Programmet her i aften indeholder ikke mindre end 66 forskellige arrangementer, som der fordelt over 6,5 time byder på et sandt overflødighedshorn af alt lige fra udstillinger, koncerter, forestillinger og workshops. Så uanset om man er 10, 40 eller 70 år gammel, er til teater, musik, komik, billedkunst eller litteratur, eller alt muligt andet inden for kunstens mangfoldige udtryksformer, så er der i aften rig mulighed for at blive underholdt og få udvidet sin kulturelle horisont. Kulturnatten beviser sammen med en række store begivenheder, som i den seneste tid har fyldt gadebilledet med liv, at Esbjerg Kommune er en kommune, hvor kulturen lever i allerbedste velgående. Arrangementer som Kulturnatten tegner billeder af en kommune, som er levende, dynamisk og attraktiv, både for dem, som allerede bor her, og for dem, som måske kunne overveje at flytte hertil. Og kulturen lever jo selvfølgelig i kraft af sit publikum. Og her har Kulturnatten i høj grad en stor fordel for berettigelse. I aften, der er dørene åbne, hvilket som publikum kommer derind, hvor talenterne de går til hverdag og øver sig, og udviklingen bobler, og fremtidens kultur spirer frem. Det håber jeg, at I vil benytte jer af. Tag turen rundt og besøg nogle af de mange steder, der byder jer indenfor, og oplev deres bidrag til Kulturnatten. Lad jer opsluge af stemningen derude i oktobermørke, og glæder jer over, at vi bor i en kommune, hvor så mange kompetente kræfter og ildsjæle de brænder for kulturen. Med de ord erklærer jeg Kulturnatten 2014 for åben, og Anders bad mig om på en eller anden smart måde at byde velkommen til Kendermænds også, så det vil jeg gøre. Er I klar til at høre Kendermænds? Velkommen. Ha' en rigtig god aften, alle sammen.